Det er søndag, og det er tid til ugens refleksion. Og den her uge, der vil reflektere lidt over vigtigheden af at få sagt fra. Og det gælder uanset om, kan jeg sige, man er politiker på højt niveau, eller vi er i en dagligdag, hvor der er en leder, der kan jeg sige, er strid over for nogle af sine medarbejdere, eller der er en kollega, der mobber nogle af sine medarbejdere. Fordi uanset hvad det er, der er i de her forskellige situationer, så er det forbandet vigtigt, at vi får sagt fra. Og det, der også bare er interessant at se, og det er jo noget af det, jeg i hvert fald oplever indimellem, når jeg kan sige, taler med nogle virksomheder omkring trivsel og så videre, det er, at vi generelt set er pivringe til at sige fra, når der er noget, vi egentlig synes ikke er i orden. Og det, der kan man sige, der så er min refleksion over det her, det er en af de ting, jeg i hvert fald personligt har været måske lidt for god til. Det har jeg aldrig haft problem med at sige fra, hvis der er noget, jeg synes, der er for meget, uanset om det var opad eller nedad. Så min opfordring til dig derude, det er, hvis der er et eller andet, der går der på, og et eller andet, du synes, der er hamrende træls, eller du synes, der er nogen, der ikke opfører sig ordentligt, så få sagt fra i tide, for jo længere tid du trækker den, jo værre bliver det. Så med de tanker i mente vil jeg ønske dig og din familie en rigtig god søndag og en rigtig god uge. Vi ses.